Ja, så er vi i gang. Okay. Kan du fortælle lidt om, hvordan en normal hverdagsmorgen ser ud for dig? Ja, jeg står op omkring klokken 8. Altså lige for tiden, der sidder jeg og skriver speciale, så jeg kan godt ligge i sengen til klokken 8:30. Og så det første, jeg gør, der tager jeg faktisk bare min vinterjakke på, mens jeg stadigvæk har pyjamasbukser på, og går ud med min hund. Vi har sådan en fælles gård, så går jeg med min hund dernede. Og så kommer jeg op, og så laver jeg kaffe, og så ser jeg DR2 Morgen. Det er sådan blevet ret afhængig af. Og så laver jeg noget mad. Som regel får jeg yoghurt. Og så går jeg i bad, og så går min dag i gang. Ja. Det lyder som en dejlig start på morgenen. Synes du? Ja. Ja, den er okay. Ikke så interessant, men ja. Det ved jeg ikke. Er det ikke bare typisk sådan folk vågner op for tiden? Ja, du ved, hvad jeg mener. Tak skal du have. Det var så lidt.